Nå, Carsten, skal man bare hoppe over, eller hvad? Jeg plejer at tage et stort skridt, men hold da op. jeg tror ikke, du kan tage så stort skridt. Kan du... ja, sådan. Øj, for søren. Carsten, Nørresund Dykkerklub, en af de største i Danmark. Og en af de mest moderne dykkerbåde i Danmark også. Absolut. Ja. Bolette. Ja. Jamen, det er jo fantastisk. Vi står her på den her lille... Den kan det hele, den her båd? Stort set. Ja. Stort set. Vi skal lave kaffe selv, men ellers så... Nå, okay. Men den kan sejle af sig selv også, stort set. Kan det? Ja. Så jo. Så det er ikke bare for sjov, I har den dykklub her, der I går lidt ud af, kan man sige? Ja, altså man kan sige, kunsten ved at dykke, det er som ikke sådan en stor kunst at hoppe i vand og se på, hvad der er på bunden. Nej. Fidusen er at komme derud, hvor de gode arv, de ligger. Ja. Og det skal lidt godt grej til. Ja. Og der har vi så brugt 10 år på at bygge den her op til det. Okay. Og vi dykker alt fra... Til sommer går vi ned omkring Bornholm i Østersøen, og sidste år er vi i Norge. Så vi kommer langt omkring med den her, så er vi gerne stadig 3-4 uger gange. Så det er hele sommeren, der går med det? Ja. Sommerferien ryger med? Ja, så går vinteren med at gå og gøre klar og få et par gode nye idéer og sådan lidt. Okay. Her har vi nogle af gutterne. Så kan mandskabet sidde her. Ja, du kan også lave mad og det hele. Ja, der er professionelle køkken. Går du lidt længere ud, så er der også toilet og bad. Er det det? Ja. Det er godt. Ja. Med varmt vand. Med varmt vand? Det skal I også bruge, når I skal lige skylles af, ikke også? Det er rart. Ja. Vi plejer gerne at klæde om til middagen jo. Du kan godt se, når du spiser under sådan et forhold, så duer det jo ikke i noget gammel møg skidt kedeligt. Er vi gået på grund, eller hvad? Hva? Står på bunden. Er det rigtigt? Ja. Er for lidt vand, eller hvad? Ja, det er herude midt i bassinet. Vi plejer godt nok at uddybe ind i siderne. Ja. Så hvis vi ligger helt oppe på kanten, så kan vi sagtens gå ud. Men herude der er måske kun 2,5 meter, vi stikker de der 3,5. Okay, så det var lige før vi var gået på grund? Ja, vi var nok lige hen og rør, tror jeg. Det kan du også lugte. Det lugter lidt mudder. Hvor mange grader er vandet i dag? Jamen, jeg tror det er en 4-5 grader, vil jeg skyde på. Okay, det er koldt så? Det er lidt småkoldt, men vi har en rimelig tyk dragt på. Ja. Altså endnu det her, så gør det ikke så meget. Jo, lidt til at starte med i ansigtet, men ellers mærker du det ikke rigtigt. Du er sikker på kroppen? Ikke særlig meget. Okay. Så er vores stykke jo også kortere om vinteren, end de er om sommeren, ikke? Ja. Så vi er ikke længere nede end 20-30 minutter, så kommer vi op igen. Ja. Har du godt glemt, dreng? Ja, jeg har sgu så. Ja, det ligger bag. Det duer ikke. Så prøv at tænke, hvis du sejler helt til Sverige, så har du glemt din dreng. Det er før sket. Ja, det? Ja. Det er ikke sjovt, så? Ikke med mig jo selvfølgelig, men mange af de andre. Nej, det er klart. Det er faktisk første gang, jeg har glemt noget. Ja, det? Ja. Og det var Amager halshug, det var ikke med vilje, fordi det var vandet for koldt i der, vel? Overhovedet ikke. Ja. Nej, jeg sveder faktisk altid. Nå, jeg tror, det er med vilje, han har glemt. Jeg er ret sikker på, at det er med vilje, han har glemt. Så det er meget blevet nødt til at hoppe ned. Det er lidt svært at tale med maske på. Ja, det lyder lidt sjovt. Jeg gør det ikke det? Jo. Så om jeg holder mig for næsen. Ja. Så jeg bliver lidt luft i min dragt her, sådan så jeg flyder ovenpå, når jeg springer i vandet. Okay. Til at starte med, så kan jeg selv bestemme, når jeg lukker det ud. Men der er ikke meget at se i dag i vandet, vel? Der er ikke specielt meget at se i øjeblikket, nej. Ikke her i Dinderfjord, men vi har jo Vesterhavet, og vi har jo også Kattegat på den anden side. Det er lidt nemmere. Så det er rigtig godt at ligge heroppe i Nordjylland. Ja. Okay. Jamen, vi ses. Det gør vi nok. Vi dykker faktisk hele året rundt. Ja. Det kan du fint gøre. Ja. Om vinteren, der dør algerne også i vandet, så det er klarere om vinteren til tider. Så har vi lige haft nogle gode isstykker her nede i Kridtgraven i Hasris. Okay. Hvor I tager ned og dykker dernede? Det er også meget sjovt. Så. Ja. Der er også noget dyr at gøre om vinteren, det er helt sikkert. Og det er der. Det er der. Er I stolte af, at I har sådan en fin båd her? Meget, helt sikkert. Er der ikke andre, der kigger lidt misundeligt på jer her på Nørresund? Det tror jeg da, de alle sammen gør. Så... Det vil jeg da håbe. Ja. Så den efterspurgte den her.
Ja, det synes jeg, når vi kommer ind de forskellige steder, så kommer de gerne renden og skal se, hvad vi har med. Hvad vi har ombord. Det er lidt sejt. Det er da dejligt nok. Nu har vi også brugt 10-12 år på det efterhånden, så det skulle gerne kaste lidt af sig. Ja. Nu er det sejlende. Absolut. Ja. Absolut.